Velkommen til VVS Tips og Tricks. Denne videoguide er lavet til dig, som er bruger af en Calefa 2 fjernvarmeunit, så du nemt og hurtigt kan få et overblik over, hvilke muligheder du har på styringen. Så lad os bare springe ud i det med det samme. Selve skærmen her, den er delt op i de her 3 menuer. Den store her, og så de 2 over til højre. Hvis man trykker på Enter-knappen her, så cykler man igennem de forskellige menuer. Og den første her, BV, det giver næsten sig selv med en lille vandhane. BV står for brugsvand. Her kan man stille sin ønskede brugsvandstemperatur. Det anbefales ikke at gå ret meget over 50 grader i forhold til tilkalkning af brugsvandsveksleren. Så hold den omkring de 50 grader. Kan man nøjes med 48, så er det også rigtig fint. Du behøver ikke være nervøs for legionella og den slags, fordi i en brugsvandsveksler som den her, der er vandmængden så lille, at det ikke udgør nogen risiko. Hvis vi lige cykler videre her, så har vi den menu, der hedder varme. Det du kan her, det er, at du kan lave en parallel forskydning af din varme. Det kan du både gøre på plus og på minus. På den måde så kan du skrue lidt op eller skrue lidt ned for din varme efter behov. Som udgangspunkt så skal den stå på 0, og så er det selvfølgelig den indstilling, som VVS'eren lavede inde bagved, som er den gældende. Skulle der for eksempel stå en iskold vinterdag, jeg ikke kan holde varmen, fordi det både stormer og det er koldt, så kan man lige gå ud og give den et par nyk her, så hæver man sin varmekurve en lille smule. Husk bare at få skruet ned igen, når det bliver lidt lunere i vejret, så du ikke har et unødigt stort varmeforbrug. Den næste menu her, indstil, jamen det er en menu, som VVS'eren mest bruger, men hvis du gerne vil ind i den, så laver du et langt tryk på Enter. Og herinde kan du for eksempel i programmer stille din udkoblingstemperatur. Det er, hvornår dit varmeanlæg skal lukke ned om sommeren. I det her tilfælde er den sat til 20 grader, så det vil sige, at når der er 20 grader på udføleren, så kobler den selv varmen ud. Vi går ned i Exit igen. Og vi går ned i Exit igen. Hvis du er interesseret i at lære mere omkring, hvad styringen den kan, og grave lidt i menuerne, jamen, så kig på playlisten heroppe. Der har jeg lavet nogle forskellige videoer, hvor jeg går i dybden med hele styringen. Hvis vi skal kigge på ikonerne hernede, jamen den første her, det er simpelthen bare, om styringen den er tændt eller ej. Hvis den er tændt, så lyser den grøn. Så har vi en fejltrekant her. Den vil stå og blinke, hvis der er en fejl på styringen. Det kan fx være, hvis den mister forbindelsen til udføleren eller andet. Der vil også være en fejl eller en trekant heroppe i selve displayet her. Så sætter vi lige på 50. Dioden i midten her, den viser ligesom, hvad er det styringen den laver, eller hvad er det uniten laver lige i øjeblikket. Når den står og blinker blå på den her måde, jamen så betyder det, at den kører bypass. Det vil sige, at den holder fjernvarmestikket varmt. Det kan også være, at den står og lyser grønt. Det kan også være, at den står og lyser rødt, hvis der er varmekald. Så det er simpelthen bare en indikation på, jamen, hvad er det uniten den står og laver. Den næste herovre, internetsymbolet, den vil lyse, hvis man har et internetkabel koblet til sin styring. Og det kan være en god idé, fordi så kan man også automatisk få opdateret sin styring. Og dertil kan jeg lige sige, at herover der sidder en lille lem her, hvor man kan indsætte en USB-stik, hvis man ønsker at opdatere sin firmware. Jeg har lavet en video omkring firmware-opdatering, og den kan du se lige heroppe i hjørnet her, hvis du er interesseret i at lære mere omkring det. Den sidste herovre, den runde cirkel, det er det, man kalder en global kanal, og den lyser grøn, hvis der er koblet noget til styringen. Og det vil i 9,9 ud af 10 tilfælde være den trådløse udføler, der er koblet til. Så hvis den her står og blinker, eller den ikke lyser, jamen så er det en indikation på, at din udføler ikke er koblet til. Og så vil det være en god idé lige at få kigget på det. Giv gerne videoen et like, det vil jeg sætte stor pris på. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du har set med. Vi ses i den næste.